Jeg tænker lige, vi ser sådan en Fortnite-video. Kan vi ikke se sådan noget Fortnite-memes eller sådan noget? Oh So what's your name? Okay. Marty McFly Williams. And what are you about to do? I'm at the bomb with Master Harry. Got it, Jimmy. Fuck, det er godt lavet. Det er mig på sådan en der. Det er mig. Det er mig på sådan en der. Legit. Ej, det er ikke sødt at grine af folk, der falder. Fuck. Jeg er aldrig god til sådan der memes der, men det var fandme sjov. Fuck, det var sjovt. What? I don't know. TikTok. Oh my god. I don't know. Lol! Ej, insane cosplay! Fuck, det var cool! Ej, det så cool nok ud. Han var også god til at danse. Hvad sker der, mand? Åh, her. Det var meget tidligere i dag. Fuck, det er dumt. Hvad sker der, mand? Det er helt kogt, det her. Det er så kogt. Nu er jeg ikke ham igen. Ej, det er altså også et nedanfald. You dumb bitch, that's the Cremona dragon. Oh, true. Sing, sing, sing. Right. I do not like pets. Fuck's sake, man. Stop! Back. Nej, nej, men stop! Jeg elsker, at jeg bare fucking pauser den. Jeg fucking pauser den, i stedet for bare at scrolle videre. Er den plus? Så nu kæft. Upstairs, as far as you can. Builder like that and then mother love me long time. Oh shit, bro, what the fuck is that? Oh. Ja, det er fandme nederen. All right, what do we have today? Oh, Fortnite. This should be easy. Fuck, man. Yeah, a little bit of this. Okay, not too. What? Bad. Oh, double pump. Oh god. Try hearts. Oh god. Jesus. Oh, okay. Fuck, det er godt redigeret. Fuck, det er komisk. Lol, hvad? Ej, det er sygt redigeret. Det er sådan, men Jesus Christ har en sløb i virkeligheden. Bare ud over det hele. Uha. Marie. Ej, hvor er det godt lavet. Ej, det er muligt. Uha. Sådan er det også mig, når jeg har en USP. Piu. Vi er bare overraskende gode, ja. Jesus Christ, mand. Oh, you got a mic? Ahoy, matey, it is I, Captain Jack Potato. I've sailed all the seven seas. Oh, random duos. Yo, what's that noise? Apologies, Ivy Plane Claw. Got it. This is alpha cocked, there. This is alpha cocked. They fucked up there. What? Pro editing her. Oh my god, Ron. I don't care about your mess. I don't give a fuck. With my wrist, I hit my dance. If you want to help, make you better have a fucking Bell? What? DA got that
Ice water turn Atlantic. Night calling in a phantom. Det ligner sådan noget movie maker redigering. Ej, de øjne! I used to be a ninja, but a ninja with dragon's blood running deep in my... This is so weird. Hot, what the epics? Oh, den sang er faktisk dansk. Fuck, det er helt... Det er alt for kogt, det her. Det er seriøst alt for kogt. Det er lang tid siden, jeg har set noget, der har været så kogt. Wait, what? Ej, lol, hvad er sandsynligheden? Er det sådan TikTok, det her? Hey, whoa. What? Hit him. Hey, hey, you finna die, baby. FBI, open up. Karakterer har virkelig også gode numser. Det har de virkelig. Det har de virkelig. Det er totalt dumt. Er det ninja i byen, det her? Hvad er det der? Fuck, det er så kogt, det her, mand. Er vi allerede færdige? Jeg troede, de var færdige. Oh my god, det er sådan rigtig amerikanske skoler. Hold. Er den meme stadigvæk en ting? Holy shit, what? Det er alle sammen på én kanon. Oh my god. Ligesom de der måger i Finn Nemo. Oh sweet Jesus. Dun. Lol, det er Epics mod Fortnite. Eller de kan lige tro om Apex, det kan I godt. De kan lige så godt tro om Season 8, lol. Ja, det er so true. Det våben er så useless. Lol, det er Apex. Nej, Apex er... Jeg tror, Apex kom ud med en sæson 2. Men lige så snart sæson 8 kom, altså... Lol. Dance battle. Shake. Ej, hvor er det godt lavet. Vi burde til Fortnite memes noget oftere. Hvad sker der her? What the fuck? Hvad sker der? Tfue right there, man. LOL, hvad? Ja, vi vil meget hellere have en baller, end vi vil have en fucking... So true! Ingen helikopter, nej. Baller med sugekop. Uh-oh, is that my best friend? Guilty! I love your outfit today! No, stop. Sådan lyder vi slet ikke også, piger. Oh my god, I love you. Fucking fisk, man. Been a long day, huh? How you doing? You know what you should do with that gun? No. What? Lick it really fast and call it George. Shh, no one will know. What the? Vi har alle den ven, der går ind i traps. Jeg er måske en af dem. Og jeg vil sige, jeg er god til at undgå det. Oh, ham. Listen here, kid. Give me the V-Bucks and nobody gets hurt. The fuck? Amerikaner, de er så mærkelige. No, de er right, så mærkelige. Tror jeg, han glider ned? Oh my! Were there circumstances that prevented you from putting as much effort as you should have studying for this exam? Yes. Fortnite. If you answered yes to question number 3 above, then what can you do to prevent these circumstances from preventing you from doing better on the next exam? Stop playing Fortnite. Comments. I have 70 solo wins in Fortnite. Det er altid løgn. De lyver altid om, hvor mange wins de har.
My pad's out of battery. Alright. Yeah, yes, good. Go, go, go. Interesting. Hvorfor er sådan nogle ting med, altså? Hvis min video bliver demonetized på grund af de så bliver jeg sur. Og jeg vælger bare sådan stop videoen. Ikke noget med at skippe den. Nej, nej, vi stopper videoen i håbet om, det vil gå væk. Ej, det var legit fucking sjovt.